træne med hos den ene. Åh ja. Ja da! Ja da! Flæk! Ja! Ej, det er ondt med ham. Ja, det er det da. Men der er heller ikke noget, der bliver 3-0 det her jo. Bare lige for at vide, den er der. Den er god nok. Så skal du bare stikke om en high five, så er det okay. Au. Nej, det var ikke hans skyld. Nej. Så skal man bare slå den hårde. Jamen, han gør jo heller ikke noget. Han gør ikke noget for at komme ind, jo. Han dummer sig. Kom, Esben! Ja, men han tjente jo helt slået skævt, jo. Ja da. Ej, han er færdig. Det var den måde, Esben han går ind på. Ja. Han mener det. Ja. Og han får uppercuts hele tiden. Der er han helt... Ej, han slinger jo. Nå. Lad os på, Esben. Så ikke slå ham i gulvet, jo. Ja. Lad os gå på, Esben. Ja da! Han er helt færdig. Men det går jo galt nu. Kom nu, Esben! Ja da! Og så sender han sig over, hvor han flæbede. 20 sekunder! Han bliver virkelig ikke pæn i morgen. Ja. Han er slet ikke engang træt.